Hvad som er motor og sådan noget? Er det sådan helt simpelt ligesom, er det elektronisk? Det med er det sådan noget? Ja. Nå? Og det er motorvogn. Møg hvad? Teknik. Nå. Okay. Hvem kan styre, hvem kan lave det? For dig? Det er helt på det tid, det er nogen kendt ud i Stejlbyen. Nå, det kan de lave. Ja, de kender. Når så den ligger i en gravmaskine eller det er de samme. Det er lige baner. Ja. Okay. De har en kanal, der med på bilhold, og de hænger i hvad her i landet. Nej, hvor er det sjovt. Hvor kommer du fra? Okay. Altså, vi har det ikke. Jeg har det derhjemme på motoren, eller bilen eller noget. Ja, okay. Og han laver alle gamle lastbiler. Også i ja, det er sjovt, når man kommer ind på så står der 10 gamle lastbiler, der er vippet op, og det er faktisk dem folk, de gerne vil arbejde på. Jeg vil gerne hen og skue på de gamle busser, som er sjovt. De gamle, hvor der er noget. Ja,
Så har du så jeg har 2 registreringer. Ja, så skal den så omregistreres til den anden type, og så skal den vejes op igen efter. Ja, så skal den type tilbage. Okay. Så må det ikke lidt tilbage. Men du har heller ikke sådan en kugletræk på den, så det har du ikke, så er det så kommer den også for højt op i... Ja. Hvor gør de her herinde? Hvor gør de herinde så? Så bliver det er jo det, vil jeg nemlig gerne have på. Jeg har ikke noget andet, jeg kan trække på. Og det vil jeg gerne have. Jeg vil gerne have 3500 kilo træk på, fordi det vil passe godt til det. Så har jeg sådan 5 meter maskintrailer til. Ja, det gør hurtigt. Gør det ikke hurtigt, Mikkel? Og det gør hurtigt. Så er vi i Bryrup, hvad har vi? Forskellige lyde som lokomotiv. Ja, Den kan godt nok lave alle mulige lyde. Jo, jeg skal lige hjælpe dig ned, så det falder. Jo, det er. Så var lige bare det her, drenge.